sådan lige ind i normal lige nu. Vi skal prøve nogle produkter. Ej, vi åbner dem ikke her. Nej, vi åbner dem ikke, men der er produkter. Der er sådan nogle testers, som vi prøver. Så ja, vi ses. Hej. Og vi laver bare updates på, hvad vi prøver. Egentlig. Vi ses. Hej. Hej. Vi skal prøve de her testers, tænker jeg. Jeg ved ikke, om den her passer mig ikke særlig meget. Prøv lige på mig. Det tror jeg, den her gør. Prøv lige på mig først. Nej, prøv på mig. Okay. Det er nok ret meget, men altså... Er den her min farve? Men jeg prøver. Mhm. Det er overhovedet ikke min farve. Jeg prøver at blande lidt. Det er det, der er meningen med det her. Ja, jo. Ej, hold den lige. Ja. Det er hendes testers, som vi filmer bagefter. Hej. Ja. Jeg tænker, vi skal prøve de her, fordi jeg har aldrig prøvet de her. Er det her en lipgloss eller hvad end der? Det er det jo bare. Okay, den skinner ret meget. Og bare lige så ligger vådservietterne. Ja. Ja. Så det jeg vil bare lige noget med. Og så er der testers. Og skal vi teste. Der er testers på de her læbestifte. Ja. Jeg tror, jeg prøver den her. Nej, den her var ikke. Jeg synes, det er en powderpen. Den vil jeg gerne prøve. Den er shiny. Prøv at se den her. Det er den her fra Infallibi. Hvad den hedder, okay? Og så kan man bare lige børste på her. Den er virkelig pæn. Prøv at se den her. Det er den her powder. Den er god. Men den er ret for lys til mig. Prøv på min hånd. Den her powder. Pat, pat, pat. Pat, pat, pat. Den er alt for lys. Alt for lys. Så det er derfor, vi har en vådserviet, fordi så kan du bare tage det af. Skal du have på din? Nej. Og så gør det alligevel. Så har vi den her Lotion ting. Det gør sådan, at hun bliver glowy. Den bliver meget glowy. Se, den